Hej og velkommen til den her video. I dagens video skal vi ud og køre cruise med andre fede biler. Og ved du hvad, vi er lidt presset på tiden, så vi vil hellere se at komme afsted lige efter introen. Så er vi på vej ud til Amager, hvor vi skal mødes med alle de andre. Og lige nu ser det ud som om, vi kun er 29 minutter bagud. Det var sådan, at jeg sidder og læser på, at det startede kl. 11. Og så min gode ven, Brian, han skriver til mig i kvarter til, hvor bliver du af? Så siger han, der er jo en time i kvarter til. Nej, der er et kvarter til. Så derfor er vi på vej i lynets hast. Vi kører ikke for stærkt. Nogle gange så sidder jeg og tænker, skal jeg ud og fortælle jer en idiot? Altså, han er så sløret. For at man ikke kan finde ud af klokken. Det er lidt stormvær i dag, så jeg er glad for, at der ikke er så meget trap udefra, men vi rent faktisk kan køre. Det, det går ud på i dag, det er, at vi er en del superbiler, som skal køre cruise. Vi løber op ad Spreimaren og rundt et eller andet. Jeg kan ikke engang huske ruten. Og det er lukket, så det er ikke alle, der kan komme med, og det er på grund af de her coronarestriktioner. Så er man nødt til at blive nødt til at begrænse det. Sådan her, så nåede vi ud til trappen og se, der er velkendte biler her. Der er biler. Views on views, som Stratman ville have sagt. Prøv at se den her. Den har endnu ikke fået en tur endnu. Sådan en her kunne jeg også godt bruge. Hvad fanden vi helst have af de her biler der her? Og den her, den har vi allerede filmet på Olivers garage en del gange. Det er Niklas Kiesers gamle. Den er vild. Men den er sindssygt vild, den her. Hva? Kan I se den grønne her åbne nogle steder her i views? Så det er de vilde biler, der holder her. Det her, det er jo første gang, jeg lige får lov at se Brians. Prøv at se, det er faktisk det første gang, jeg rører Brians bil. Sådan, så har jeg rørt. Den er fed, hva'? Prøv at se den her. Hvor er det sindssygt. Her har vi sådan en Nissan GT-R, og jeg har stadig ikke besluttet mig for, om jeg skal prøve at have sådan en på et eller andet tidspunkt. Der er stadig noget over den, der trækker lidt i mig, at jeg burde jo prøve at eje en på et tidspunkt. Hvad siger I? Skal jeg have sådan en på et tidspunkt? Prøv at se, hvor folk de fryser. Men skal ud og køre træf, prøv lige at se den her. Ja, prøv lige at se den her. Vi er mange, så er det skide koldt. Endelig en bil i en fed farve her. Vi har set den før på Olivers. Et eller andet med blå biler og mig, altså de her super fede fælge her. Ja, vi står herude alle sammen ved at fryse. R-Ø-V-I-N-A, fordi det er så skide koldt, men vi skal ud og køre cruise, og der er masser af biler, det regner, og det er helt fantastisk. Det virkede bare dansk. Måske er der lidt vikinger i os alle sammen alligevel, når det kommer til stykket.
Ja, det er godt, du skal sidde inde i bilen det meste, det meste af tiden. Du kører ikke cabriolet, vel? Nej, det går ikke. Og det er derfor, jeg er inde. Ja. Åh, ja. Ja, det er en lille billig smule koldt, men det er godt, at vi snart skal ind og sidde i bilen. Det var, jeg lige skulle lukke ind til mit pinke rat her. Nu har alle set dig, og aloe vera. Der er den her, vi har set på YouTube-videoer også sket lige gange. Yes, vi er klar. Det lyder sgu meget godt, hva'? Prøv lige at se mit fede merch her. Det er min nye pude med mit nye logo. Kig ind på min shop på theflybyman.dk. Sådan, så videre med mig i gang med cruise. Prøv lige at se her med biler. BF er lige stukket af. Prøv at se, der var der bag i. Der er biler så langt øjet rækker. Hvor er det fantastisk. Det larmer den foran. Ja, det larmer helt sindssygt godt, den der. Jeg bliver så misundelig. Vi skal huske, de kalder det jo et cruise. Måske kan I høre det, men det er lidt tordenvejr rundt omkring her, når vi kører. Og der sindssygt, det lyder godt. Jeg glæder mig så meget til min udstilling, den bliver lavet. Fordi den her foran her, den lyder sindssygt. Og så er der nogen langt hernede bag, som også lyder fuldstændig. De skyder sindssygt. Ej, hvor lyder min bare kedelig nu. Vi bliver nødt til at gøre noget ved det. Ej. Er du sindssygt, mand? Det har aldrig så aldrig noget så vildt før. Er du sindssygt? Det var vildt, det der. Det var lige før, man fortryder, at man åbnede vinduet.
Vi er så landet i Helsingør her på vores cruise. Det første stop, vi har i dag. Hvor er det her fantastisk? Det er helt vildt sindssygt. Prøv lige at se her. Prøv lige at se her. Det her bil. Det her, det er altså det fedeste cruise. Vi kører pænt ud på motorvejen det meste af vejen. Vi kører faktisk ikke for stærkt, men nogle gange vil vi helt ned og samle op med 80 km i timen, for folk kan komme op. Men der er sindssygt, at der er nogle biler, der larmer. Den der grønne Porsche, jeg viser, den lyder helt vanvittigt. Man kan høre den på kilometers afstand. Så har vi de seje biler her. Hvor mange penge der er for i biler her, og hvor mange hestekraft der er. Nej, der er åbent motor, vi kigger lige. Sådan der. Hvor er den flot. Er den ikke flot? Den er fantastisk. Prøv at se der. Jeg bliver helt glad. Er du glad for den? Ja, det er jeg. Skal du ikke have noget krom og noget guld og sådan nogle ting? Nej. Nej, den er okay. Så smuk. Den er rigtig, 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 rigtig flot bil. Det er nogle helt gennemført farver. Ja, synes jeg. Ja, det er det. Den er ikke helt så grøn som min, men ej, det kan den blive, hvis det er, du har lyst til det. Du siger bare til. Nej. Okay. Og lige pludselig, så er der en anden YouTuber der, der også står, at det er helt vildt, mand. Der er ingen tvivl om, at det er ved at være rigtig, rigtig, rigtig koldt, når vi står heroppe. Jeg kan se vandet. Vandet er lige derude, så det blæser rigtig godt, og der er simpelthen ikke noget, der er ikke noget sol. Så vi går bare og fryser vores fingre af herude. Men vi er vikinger, og vi er til træf. Og vi vil vildt gerne være til træf sammen med alle vores venner herude, så derfor så er vi her. Og jeg vil også sige, at det er altså sindssygt hyggeligt, det her. Det er, der er virkelig godt fremmede, når man tænker på, hvor koldt det er. Du kan se, folk, de står her, er super glade. Her har vi jo BF Lifestyle, der står for klar og synes super seje Lamborghini. Som jeg stadigvæk ikke har fået en tur i nu. Og det bliver nok ikke i dag, for det er alt for koldt. Nyd lige Audi R8 her. Camaro, Lamborghini. En masse glade folk, der står her og snakker. Oh, der er lige den her blå en her, den er også super sej. Her så har vi Kronborg herovre bagi. Er det ikke bare fantastisk? Og så har vi bare views on views. Det er dem, der er mest populære. Hvem er det, de skal subscribe til? BF Lifestyle. Nej, det er Flypine. Nej, okay. Hvis de kan subscribe til os begge, så okay. Okay. Først den ene, og så den anden. Ja. Er det det, vi siger? Det er aftalt. Det er en aftale. Fans. Nå, nu er det ved at starte op alle sammen, fordi vi skal til at køre. Ja, prøv at høre her. Oh, der kører Ferrari'en over. Det har godt nok været en fed dag, selvom vejret ikke lige har været det bedste, men hold op, det har været dejligt. Det lyder kedeligt nu. Så er der soundcheck her alle steder. Thank you.
Biler, biler, biler. Prøv at se, hvor mange biler vi er. Den der Maserati herovre, den lyder også godt. Ja, rigtige superbiler. Prøv lige at se den her, den er helt sindssyg, hva'? Og kæft, hvor den sindssyg, kan lave hjulspind! Ja! Ja, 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 ja! Det tror jeg faktisk, det er det vildeste, ja! Det er altså noget, der ikke kører ind i noget! Fyha! Sådan her, så sætter de fleste af dem snuden tilbage mod København. Jeg kører hjem af herfra, så derfor så vil jeg bare lige afslutte videoen. Jeg håber, I synes, det var fedt at være med på det her lille cruise, de havde arrangeret. Supercar Sophisticated. Og jeg håber, der kommer mange, mange, mange flere cruiser lige her, for det er så super lækkert at køre rundt med sådan nogle fede biler her, der larmer så meget. Og jeg håber bare næste gang, at min bil den larmer, og den har fået carbon spoiler og alle de andre carbon ting, vi skal have på, så jeg glæder mig. Kære venner, tusind tak, fordi I var med på den her video. Jeg håber, I synes, det var så fedt, så I gider subscribe til kanalen og give den en like. Og så håber vi bare at se til en af alle de andre videoer. På gensyn, venner!